enemy. Yeah. Fuck nu, mand. 4. Femte gang. Ja, det er mig. Ja, det er mig. Kører du? Yes. Er jeg på farten? Jamen, vi er på vej. Vi er på vej til hastighedsbestået. Vi er på vej. Vi er på vej til hastighedsbestået. Kom med fyren. Fuck, nu har jeg det godt. Du skal da holde på det rette. Wow! Ja, okay, du kører fedt. Ja? Hvem er det? Det er os. Er det jer? Åbn døren. Hvad så? Hvad så? Hvem Brian? Hvad så? Hvem Brian, har lige gået op? Det er Anders. Hej, fra skoven. Det er fra... Er det? Ja, lige nu. Jeg kan godt se, at det er en gun. Hvad laver du en gun her? Det skal ikke være en gun her. Må jeg få den igen? Hvad? Okay. Må jeg ikke få den? Hvad? Skorpion. Skorpion hvad? Ja, Skorpion bare. Okay. Åh, jeg er ikke, man. Kan du pakke mig ind i de andre? Hvad så? Skal der handles? Yes. Ja, vi skal lige tjekke det først. Tjekke det for hvad? For renheden. For renheden. Hvor er du fra? Næste. Har du handlet før? Jeg kunne ikke have handlet før. Jeg har handlet masser af gange. Jamen, så tester du bare det ud af. Og så er det i orden? Nej, det er ikke i orden. Det der, det er i orden. Det er ikke i orden, det der. Det er ikke det samme, som jeg har prøvet før. Det er ikke i orden. Det er i orden. Du kan få 45, altså. Jeg skal have 50.000. Du kan få 45, for det der, det er ikke i orden. Tony. Vent lige lidt. Du har kun 45.000. Det er 50 værd. Du har kun 45, det skider på, men det er 50 værd. Har du 45 på dig? Jeg har 45.000. Okay. Er der papir? Ja, hvad er du gang i? Hvad laver du? Altså... Der er for 45. Der er ikke for 45 her. Der er 45 der. Giv mig de 45. Der er ikke for 45.000. Det er der. Giv dem de 45. Nu giv dem de 45, sagde jeg! Der er kraft og mister 45.000 der. Yes. Fuck, det er så her, mand. Tony. Ja, vi ses.